Hej til YouTube, og velkommen til episode 3. Yes, vi sådan 2 minutter efter vi stoppede med at optage, der kom jeg lige på det. Prøv at se, laseren den kører herfra og ind i den der portal, hvor den så kommer ud herover. Jeg går, kører igennem den der herover og kommer ud af Mikkels portal deroppe, kører ind i her, og så vil vi få trappen heroppe. Ja, Så nu kan vi gå videre. så fucking endelig. Så nu skal de pille lidt ved os igen. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det her spil. Ja, men bare ikke lige den opgave, den kunne jeg sgu ikke lide. Prøv at tænke, hvis der kommer en, der er 10 gange sværere nu. Det gør der jo sikkert, men så ved man nok lidt mere om spillet. Præcis. Det er da måske barnemad, ikke? I don't know what you think you are doing, What? but I don't like Det er en saxopia. Yes, jeg want vandt. to stop. Med kan man spille sten, The two of you have forged an excellent partnership. Lol, prøv at trykke With one of T. you handling the cerebral challenges, LOL. and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest. Ja, det er en saxopia. Flere med de der laser ting. Hæ? Ja. Warrik, jo bare noget vinder. Hov, Mikkel herovre. Oh fuck. Det her, det vil jeg gerne. Må jeg det? Må jeg lige? Ja. Må jeg ikke gå derinde? Jo. Tak. Hvordan finder den? Nå, deroppe. Det er det. Er du inde? Okay. Ja, sådan der, det er den første. Så prøv at køre den ned. Og den næste... Skal jeg den op? Ja. Jeg kan sgu ikke se, hvad Jo, jeg er herovre. Ja. Jeg laver lige Ja, checkpoint. jeg kan se dig. Goddammit, forkert på det. Okay, sådan her. Så kan jeg hoppe ned her. Nej! Lølle! The fuck? Okay, jeg vil gerne... Stop lige, fordi jeg går hen på op. En på? Ja, den på. Du er det højeste. Nej. Sådan, jeg er oppe igen. Jo, prøv at køre den ned. Orange just taught For you a helvede! valuable lesson in trust. For that, Orange Okay, received det er 7 sjovt. Må jeg prøve at gå ind nu? collaboration points. Skal vi ikke skifte svært til overleve? Okay. Så en der. Wow! Fanden er det? Mikkel, gå nu. Ja, der. Okay, jeg er her. Så hvad skal jeg her? Nej, du skal ned. Wee. Gå videre. Blue Nej, just taught ups! Orange a valuable lesson in trust. Sorry. For that, Blue receives Skal vi 14 tage master? science collaboration points. For helvede, vi kan jo skal vi ikke kigge på hinandens skærm, når vi gør det, så vi bedre ved det? Okay, du går ind nu, Markus. Du er ind. Så kan jeg Kigger se du dig på nu. min skærm? Ja. Okay, sig hvad jeg skal. Ned. Op. Bliv ved med at have den oppe. Hvad fanden skal jeg her? Okay. Kan du se det? Ja, det er sådan lidt. Kigger du på min skærm, så kan vi bedre. Okay, jeg kan se dig der. Vent, Markus? Ja. Jeg prøver lige at gå op igen. Markus, det er firkant, der er under dig, ikke også? Så er det en der. Her. Ja. Og så gå ind i den. Hvorhen? Nå ja, jeg er heroppe igen. Prøv at køre den her ned. Bliv ved med at have den ned. Så
Så prøv du lige at køre den her ned. Prøv at putte den videre. Ned, Mikkel. Nej, gå ind på ned. Fanden. Okay, så prøv at tage op. Okay, op, så bliver jeg sådan spærret inden her. Nej, prøv lige at gå ned en gang til. Nej. Okay. Det er lidt svært det her. Og så her. Og så... Okay. Ned. Nej, op. Herregud. Så derovre. Jeg har haft trøjer for noget, bare gå ned. Nå, men kan du ikke køre den der op? Nej, jeg har kørt den op. Så prøv at køre ned. Okay, prøv at hoppe af lige så hurtigt. Jeg siger, jeg har fundet den, hop af. Okay, Mikkel. Hvad? Nu, hop af. Så nu, hvis du gør det forkert ned, prøv at trykke på ned. Du skal køre den ned. Der. Hop af. Udenom porten. Okay, prøv lige at køre den ned. Kan jeg hoppe igennem portalen med den her? Fint, det kan jeg godt. Sådan altså op. Sådan der. Og ned. Og på en neutral. Nu skal bare ud. Hvor er du deroppe, Markus? Du skal have den med ud. Jo, men jeg kan ikke komme ud. Nej, jeg laver en portal til dig. Så tager den med. Men det kan jeg ikke. Nej, Mikkel, jeg ved det. Sådan der, og så ned. Mikkel, ned. Det er... Mikkel. Hej. Så tror jeg, den skal vist... Der, så er det der. Det er den. Den skal nok bare ikke. Jeg tror ikke. Den skal sgu. Nej, det er nemt. Mikkel, ned. Det var faktisk ret sjovt. Det galt virkelig om samarbejde, det der. Paul, det er sgu et godt samarbejde. Men så tænker jeg, skal vi så stoppe nu igen? Det ved jeg ikke. Undskyld, hvis det ikke bliver sådan nogle rigtig lange episoder, men skal vi ikke tage ens mission? Og se hvor meget vi kan nå. Så er det jo klokken på stige. Jeg hedder P-Body, og du hedder Atlas. To reiterate, this is not a competition. Still, if it were, blue would be winning. It's not, though. Orange receives 5 science collaboration points. Sorry. Men jeg har den her. Ups. Okay, Mikkel, er der ikke sådan en køre ind i det? Lige derovre. Ej, vent, og så tror jeg... Er der ikke et andet sted, vi kan sætte? Vi skal i hvert fald også have den derovre, der skal den... Og derovre! Det her, det tror jeg bliver nogenlunde svært. Tror du ikke? Jo. Hey, hvad er det her? Jeg kunne også prøve, det kunne være, at man skal nå i en af dem først. Den der. Selvfølgelig. Prøv at se. Gå. Fuck. Mikkel, du holder den derinde i. Hvis du gør noget lige nu, ikke? Så prøv at køre den derover i. Fuck! Herover! Nej, stop!
Ja, det gør jeg. Okay, jeg sætter den her igen. Markus, den er sat der. Du kan komme derover. Nej! Det kunne være fedt, hvis man kunne gøre sådan, så den bare blev ved med at være der om den anden skærm. Ikke også? Ja. Men jeg tror altså, den skal sidde der. Ja, det tror jeg. Okay, skal jeg prøve at gøre hår? Nej, I know it. Okay, Mikkel. Jeg går Lige om derover. lidt. Nej, Jo, nej, nej. Må jeg prøve? Nej. Jo. Okay, så lige om lidt skal du skynde dig. Fuck dig. Gå. Mine portaler. Nej! Okay, Mikkel, nu er du derovre. Hej, Mikkel. Bare sig. Er du klar? Come on. Du skal skynde. Ja. Sådan. Nej, nej, Mikkel, Mikkel, fuck dig. Og så lige om lidt, så skal du skynde dig og køre den derover i den, der står Er du derovre. klar? Ja. Fuck. Godt, så er du inde. Nu er jeg herover. Så tror jeg... Hvad er det herover, Så der er skal du sådan lave en? en portal. Og så skal jeg sætte... Markus? Så... Fuck. Hvordan skal jeg... Nej, jeg ved ikke. Ej, hvordan fanden? Jeg troede lige, jeg var klog nu. Nej. Ej. Mikkel, jeg ved det. Hvad? Du tager den der. Ikke? Ja. Og så kører du den over i den derovre. Okay. Fordi at så kan du hoppe ud derover, hvor du så kan hoppe ind i min portal. Så står jeg lige så fint, der står og kigger. Hej. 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 Nej, Markus. Det er en slags papir. I portal. Sten til papir. Du vil ikke. I defy you to tell me there's a purpose to what you're doing. Perhaps I Yay! should specify. Det var det for den her episode. There's a concept tredje in which episode. two or more people work Så together. yes, vi hopper herind, og så afslutter vi. Failing horribly. Hej hej. Hej.